Slå nu, slå nu. Jeg har piger, der slår hårdere end dig lige nu. Kom nu. Ja, sådan der. Ja. I ringen, der er jeg en person, og uden for ringen, der er jeg en anden person. I ringen, hvad er du for en person? Jamen, der er jeg den hårde og kyniske. Det skal jeg være. Udenfor? Udenfor, der er jeg den følsomme. Kim Poulsen, bokseren for Horsens, er en modig mand. Modig, fordi han har turde gå i gang med noget så utraditionelt som et job som professionel bokser. Han er 22 år. Allerede for 3 år siden skrev han professionel kontrakt med den danske boksepromotor Henrik Risum. Det var noget af en omvæltning også fra amatør til professionel. Fordi nu ved du, hvornår man skal bokse. Det ved man som professionel. Altså, du kan nogle gange blive ringet op som amatørbokser, der kan du blive ringet op samme dag, så du skal ud og bokse, så er man jo ikke ordentligt forberedt. Og man ved ikke engang, hvem man skal møde, når man kommer ud til turneringer. Det er noget bedre som professionel. Men 13 kampe i løbet af 3 år, det er jo ikke meget, hva'? Nej, det er ikke så meget. Men så har man noget at træne op til, og man er klar hver gang, man går i ringen. Og så kommer man for at vinde. Men det gør man også som amatør, men du er meget bedre forberedt. Med 12 sejre i 13 kampe som professionel har Kim Poulsen fået en rigtig god start på sit liv som pengebokser. Som det står her, born to win, føler Kim Poulsen, at han er født til at vinde. Hvorfor skulle det stå så tydeligt? Jamen, fordi jeg er født til at vinde, så jeg tænker ikke på at tabe overhovedet. Jeg går op i en ring for at vinde, og om det så er at spille ludo, jeg skal spille, så går jeg efter at vinde. Lysten til boksning, hvor stor er den hos dig? Rigtig stor. Ja, den ellers har jeg ikke være så langt, som jeg er i dag. Eller ikke? Og det er ikke kun pres fra familie eller noget. Selvfølgelig, det skal der også være. Så det kommer via opbakning jo. Men jeg har altid haft lysten og viljen til at blive til noget inden for sport. Jeg elsker sport. Al slags sport kan jeg godt lide. Og det var boksning, der var mest mig. Så, og der har jeg viljen og lysten til at nå langt. Og det er jeg sikker på, at jeg nok skal. Men hvis nu du ikke er nået langt, er det ikke bare for, at du skuffer dig selv og dine omgivelser? Jo, det er jeg sikker på, at jeg gør, men jeg skal nok nå langt, og det er det, vi alle sammen arbejder for, og det er det, jeg træner for. Kim Poulsen bliver trænet af Brian Mathiasen, der i flere år har stået i spidsen for andre professionelle boksere, som Reda Sam, Allan Vester osv. Men hvor seriøs er han? Han er dybt seriøs. Han er en af de mest seriøse boksere, jeg har haft her. Jeg har ikke haft nogen boksere, som ikke er seriøs, for så kan de ikke træne her selvfølgelig, men han har virkelig lysten, og det er vigtigt, at man har lysten. Det er det, der driver værket. Du kan ikke komme ned og træne 2 gange om dagen, og så hvis ikke man har lyst til at være her. Han har ambitionerne, og han har en drivkraft uden lige, om nogle ambitioner om at gerne kunne blive til noget endnu større, end det han er nu. Hvad er det for en drivkraft, han har? Jamen, han har. Det er ambitionerne. Det er jo det, der driver hele værket. Det er at han gerne vil stå som europamester eller verdensmester engang. Og så længe man har de ambitioner, og man ved, at man kan gøre det, og så er det selvfølgelig op til mig også at forvalte talentet, sådan, så han kan nå sin mål engang. Og det mener jeg absolut er realistisk, hvis vi fortsætter med at arbejde stenhårdt. Kim Poulsen har et job som børnehavepædagog med hjælper, men det primære i hans liv er boksningen. Han træner dagligt hos Brian Mathiasen i Aarhus, nogle gange der 2 gange dagligt. Ja, hvor hårdt er det? Det er sgu rigtig hårdt. Jeg vil sige, rent ud sagt, i træningslokalet kan han godt være svin nogle gange. Kan det? Det kan han godt, men selvfølgelig på den gode måde jo. Men du er nødt til at rette efter ham? Ja, det gør jeg. Jeg lytter 110% på ham. Jeg har rigtig meget respekt for ham, og jeg ved, hvad han står for. Og så længe jeg gør, hvad han siger, så vinder jeg min kampe. Altså, jeg plejer at sige til ham, at jeg har en fjernbetjening på ham, når han bokser. Og når jeg trykker på den lige venstre, så kommer den lige venstre. Og når jeg siger dybt, så kommer der dybt. Og så længe han hører efter, hvad jeg siger, så kan det ikke gå helt galt. Det har jeg sagt til ham. Han har en kamp, hvor han ikke lyttede efter, hvad jeg sagde. Og det var lige før, det gik galt. Men det sker ikke igen, og det har vi snakket om. Så det gør han. Han er en fantastisk dreng at have her i lokalet, og jeg betragter ham næsten som min egen plejesøn. Jo, hvorfor det? Jamen, fordi han er en dejlig dreng, og fordi vi har det godt sammen. Vi er sammen privat også, og han kommer tit hjem og besøger os, og han har været med os i Afrika og sådan nogle ting. Så vi har mange oplevelser sammen, og det er vigtigt, når man står i nogle situationer lige pludselig, hvor man måske skal trække på de sidste ressourcer, så er det vigtigt, at man kender hinanden hele vejen igennem, i stedet for at man kun kender hinanden overfladisk. Så det er på sigt en god investering at kende hinanden så godt. Kim får en fantastisk opbakning af sin far, Jan Poulsen, for Horsens. Han har fulgt sønnen siden de glade amatørdage og følger ham stadig intenst. Det, jeg synes, det går rigtig godt med Henrik Risum som promotor og Brian Mathiasen som hans boksetræner. Det går helt vildt. Det er bare så godt, så godt, så godt. Hvordan kan du se, om han er sådan blevet bedre eller hvad? Han er blevet utrolig. Han er blevet rigtig god. Og det kan man tydeligt se sådan fra kamp til kamp.
der er mange gange, jeg ikke er med ud at se ham. Jeg er ikke råd til at tage med på de rejser der. Men så har jeg selvfølgelig en DVD, og en 2-3 dage efter han kommer hjem, så kan jeg så se ham, så tænker jeg, gud, skal læse, hvor han er bingo. Sådan taler Kims næve, når de er mest præcise. En modstander bliver slået ud, en proces, han har udført 3 gange i sit professionelle liv. Og når sønnen vinder, så er farmand stolt. Nu vil vi bare se i Horsens, da Kim han boxede titelkamp om UBO. Det var jo et fantastisk stævne. Jeg ser den jo 2-3 gange om dagen, og det er ingen løgn. Jeg ser den 2-3 gange om dagen. I går, der sagde jeg, at jeg så den derhjemme, og der skruede det så højt op ved Kims indmars, at vores juledekoration faldt ned for fjernsynet af. Og hvorfor gjorde du det? Jamen, der til, det skulle jeg se noget action. Ikke? Det er jo sjovt. Det er barnligt med sådan noget, men altså... Hvor spændt er du egentlig, når Kim skal i ringen sådan? Jeg er frygtelig spændt. Jeg er totalt nervøs. Jeg sætter på toilet flere dage før. Gør du det? Ja, det gør jeg. Altså, det er mit køreblod, jo, det skal i ringen. Der. Men ja, det ved jeg godt, at inderst inde, at den skal Kim sgu nok klare. Selvfølgelig gør han det. Jeg hører da, at du har også samtidig at kaste op inden... Ja, men det gjorde jeg til at starte med, men det er jo lidt forsvundet lidt nu her. Jeg er lidt til at grine af, men det er jo meget sjovt, at han er mere nervøs end mig. Men jeg kan kun berolige ham med at sige, far, jeg skal nok vinde. Sådan er det. Og så er han rolig den næste time, inden han begynder at brokke sig igen. Han er meget urolig op til kampene. Ja, det er han altid. Altså, han håber det bedste for mig, og han har fulgt mig lige siden jeg kunne kravle. Så han håber det bedste for mig, og at jeg vinder min kampe, og det er det, der gør ham nervøs, at hvis jeg nu ikke skulle hen og gøre det. Ham vil du også gerne gøre noget for? Så. Ja, selvfølgelig. Altså, når jeg vinder, så er det jo kun for mig selv. Altså, så er det også for mine omgivelser og min familie, og specielt min far, der hjælper mig rigtig meget og støtter mig hele vejen igennem min karriere. En gang er det dog gået galt for Kim, da han tabte sin forløbige eneste kamp som professionel. En ud af i alt 13 kampe. Hvordan var det at tabe? Et helvede. Var det? Ja, det var det faktisk. Og det er derfor, jeg følte først, at dem var vasket væk efter min revanchekamp mod ham, hvor jeg bankede ham. I sin træning lægger Brian Mathiasen vægt på, at Kim bedst føres frem ved, at han i starten møder nogle overkommelige modstandere. Kun på den måde kan bokseren få en god selvtillid. Det er klart, når man starter som professionel, man er 19 år gammel, han har ingen fysik, så skal han møde nogle overkommelige modstandere til at starte med. Han skal bygges op stille og roligt, og de svære kampe, de kommer en af gangene. Stille og roligt, så tager vi mere og mere modstand på. 3 gange i karrieren har Kim Poulsen slået sin modstander ud. De faldt som et fældet træ. Men når folk de sådan falder om, bliver man så ikke bange for, om de hele tiden rejser igen? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Det er det, det gælder om, altså i bund og grund. Så. Skal man være lidt ondt, eller hvad skal man være? Ja, det skal man være. Det skal man. Er du ondt da? Om jeg er det? Ja. Det er jeg. Det skal jeg være. 90! 91! 92! Hvis man skal deltage i Kim Poulsens træning fra start til slut, så skal man stå tidligt op. Når han ikke træner teknik i bokselokalet, står den på løbetræning som regel mellem 12 og 16 km flere gange om ugen. Jeg har altid lyst til at træne. Der er en grund til at træne, og det er for at blive nummer 1. Og det er der skal træning og kampe til, så jeg er nødt til at træne alt det, som det nu kan lade sig gøre, og jeg træner hver dag. Også med at løbe langt og sådan noget, det har du ikke noget imod, eller hvad? Nej, det har jeg ikke noget imod. Jeg kan rigtig godt lide at løbe. Bare musik i ørerne, og så bare løbe derudad. Som amatør lader Kim Poulsen vægt på at blive kaldt Golden Boy, et navn, han har sagt farvel til. Der er kun én Golden Boy i verden, og det er Oscar De La Hoya, som ovenikøbet også har været mit idol. Men som amatør, der vandt jeg ret meget også herhjemme, og vandt alle de danske og mange af de internationale turneringer. Så folk de begyndte at kalde mig det, og så tænkte jeg, ung og dum, så fik jeg det tatoveret. Så er det bare været mit mellemnavn indtil. Jeg synes, det var lidt en skam, at man gav det navn til Kim dengang, men det er væk nu, og vi vil ikke høre det mere. Nu fik du lov at nævne det her, men... Det er væk nu, og alt muligt andre navne, det vil passe fint til Kim, men bare ikke det navn. Det passer ikke til nogen som helst. Altså fordi det er svært at leve op til, eller hvad? Det er der ingen, der kan leve op til, fordi det ved man også, det er Danmark det her, ikke? Og Janteloven hersker her, ikke? Og Golden Boy, min bare røv, er der mange, der siger, ikke? Og den dag, han så taber, ikke? Så vil de grine af ham og sådan nogle ting. Sådan er det i Danmark. I USA der er det fantastisk at have sådan nogle navne der, uanset om man taber hver anden gang. Men i Danmark, der er man nødt til at have benene ned på jorden, og det har han også, Kim. Han er ydmyg, og han er høflig, og han spiller ikke smart på nogen måde, fordi det kommer man ikke ret langt med her i Danmark.